Hej Trine, jeg vil gerne tale hurtigt om digtet Bordelspige dræber ufødt. Bare fortælle hurtigt, hvad et resumé om, hvad den omhandler om. Den handler om en prostitueret, der laver en bort på sig selv og dræber ufødt med strikkepinden. Hvordan den lyrisk ser ud direkte, hvad den der bygger op med et vers, 3 verslinjer og 8 strofer. Den er opbygget så meget af det ved en ekspositionel tankegang, som ligger i den periode også, ved at der er ikke nogen direkte et regelsæt, hvordan det skal lyde, og hvilken rytme, og den bryder alle de normale normer, som der plejer at være i lyrik også, for at skabe mest chok-effekt og have mest virkning som muligt til at være der. Og så vil jeg gerne og så bruger den meget ligesom i ekspressionistisk tankegang, at den bruger mange store ord i næsten hvert ord. Så ligesom det starter med stort, som skaber mest chok-effekt som muligt også. Sproglige virkemidler også. De bruger mange sådan voldsomme ord som og bare sådan voldsomme ord, mange sådan nogle tillægsord i dem, og sådan noget som skamligt divan også, det i det også. Og så og så bare ligesom give en dybere forklaring på det også. Ja, og ligesom den der, hvad hedder nu, kulhårs udfrystede vulvaer, sådan forklarer tydeligere billeder på det, og så sådan ved at vi er sådan nogle kraftige ord, og sådan mere tabubelagte ord i dem også. Nu laver mange små filmske udtrykker i digtet også, og det mener jeg, at man får tydelige billeder af hovedet, hvordan det foregår, og ligesom jeg kan sige et citat her, på ryggen tøs med chimis, rug over maven, spredte ben, ved at den skaber et snarere tydeligt billede af, hvordan det ser ud, og hvordan det foregår så i situationen også. Og den der med kulhårs udfrystede vulva også, sammen billeder af, hvordan det vil forestille sig direkte også. Der mener jeg også med at tale om det med de tabubelagte emner, at det vil direkte skabe i debat, og sådan sige, der er grund til, at det skal ikke være direkte tabubelagt med prostitution, og man skal have det i debat også, og have en forståelse for det, og det er læseren i sig selv også, der skal tolke på, hvordan det skal egentlig være, og skal det egentlig være tabubelagt i helhed. Og det bruger meget, besjæling også, her til sidst med ligkønsgryber, ligesom, det kan selvfølgelig lide ikke i sig selv, men der for den dystre tanke i sig selv, at det direkte har været et liv før engang også. Og det er også ligesom med det der tillægsord med skamlig divan også, ligesom jeg selv sige, at normalisere prostitution og forklare, hvordan hendes arbejdsplads har været. Også ved, at hun siger, at hun har en kulvårs udfrystet vulva. Det er ligesom, hvordan hendes arbejdsredskaber, også hun bruger i det. Jeg vil gerne tale om den selvvalgte tekst, som jeg vil gerne perspektivere til os. Den hedder Stridmændenes for det, vi elsker. Et hurtigt resumé af det er nogle soldater under 1. verdenskrig, som sætter tilflugt i en hytte. Lige en tid efter kommer der en kvinde ind, som der er halvnøgen. Bagefter er der helt stilhed i det, da man kommer ind, men så kommer mændene tættere på, og voldtager hende og dræber hende, og så ordinerer på hende,
og så dræber og kæmper mod hinanden efter. Og her vil jeg gerne tale om indenfra og udefra. Der er 10 strofer i alt, og så 50 vers. Og den er sat meget op i starten af, at det er detaljer forklarer, hvad der sker i omgivelserne, og hvordan vi får optakten i det, ligesom have en forståelse, hvad vi går ind til. Her efter kommer i næste strofe pigen ind og lægger det sig ind, sådan forklarer, hvad har det, ligesom der er det der, de skal kæmpe om, og hvad hele problematikken, eller hele digtets omdrejningspunkt er. I tredje kæmper de om hende, og se hvem der, eller trækker lod og kæmper om hende, så hvem der skal voldtage hende først. Ja, og så næste linje trækker de lod. Femte voldtager de hende, og kæmper om hinanden efter voldtægt. Derefter slås de om hendes krop. Og efter de har dræbt hende som et uheld, er de i chok. Og jeg så bagefter ordinerer de på hende, og så gør helt umenneskelige ting. Bagefter jeg slås de igen, og så kommer de og dræber hinanden, eller kæmper om igen, og så kommer der en udefra karakter også, og så dræber dem. Sproglige virkemidler vil jeg gerne tale om. Det er meget sådan ligesom det samme ekspressionistisk genre, ligesom jeg selv siger, de bruger mange, der er ikke nogen direkte regler på, hvordan der bliver opbygget med, sådan med dynamik og rim og det hele, og de bruger mange store bogstaver henholdsvis, vil markere dem og tydeligt, hvad enkelte ord er meget vigtigt at have en betydning i sig selv også. Ja, det er meget sådan, ligesom jeg forklarede før, den ubundne form af strofer og vers. Jeg ved ikke helt, hvis jeg skal tale om det overhurtigt, men tale om måske også, hvad det mændene i den her tekster bliver skabt som en dehumanisering. De bliver ligesom sammenlignet som dyr og bliver sammenlignet med drifter, og sådan ligesom det er kun drifterne, der er hævet over mennesket sig selv, og ligesom et dyr vil være. Og så ligesom ligesom offeret det er kvinden i sig selv, og som målet direkte skal være. Er der lige noget? Lige se, der er noget andet her. Og jeg glemte lige måske at forklare titlen også. Den hedder Stridmændenes for det, vi elsker. Ligesom jeg selv siger, det er måske et ikke paradoks, men ligesom en modstridende af, hvad overskriften egentlig er. Fordi det var dyriske instinkter og drifter også. Ligesom det var sjovt i sig selv. I forhold til den anden, og ligesom den forklarer direkte meget, hvad der foregår i den anden, ikke med Bodils pige, dræber ufødt, forklarer hele situationen også. I forhold til den anden er det meget ironisk i sig selv også.